Hey, hvad så YouTube? Vi skal stille Farming Simulator. Ny serie. Og ja, som I så, jeg havde fået en ny intro på. Wow. Det er revet! Det er faktisk ret flot. Men ja, vi skal spille den her Farming Simulator. Skriv ned i description, hvad I ellers vil have mig til at spille. Hvis jeg skal lave noget gameplay eller sådan noget. Ja. I ved til, så skal jeg lige ind og se noget. For der er nemlig lige kommet en update. Ingen nye traktor. Frontloaders. Ingen nye frontloaders. Harvesters. Den der ser ny ud. De har sikkert været der før, jeg ved det ikke. Ikke nye, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg skal bare lige ind på skærebordene. Og se om der er et nyt. Nej, det var der ikke. Men ja. Nu høster vi. Og vi skal rent faktisk ned med nogle raps. Fordi vi skal have nogle penge. Rigtig mange penge. Så derfor køber vi lidt af nogle raps. De giver ret mange penge, synes jeg. Ellers må jeg altså lige skrive dernede, hvis der er noget, der giver flere penge end det. Jeg synes, det giver mange penge. Ja. Men vores mål lige nu, det er, at vi skal have købt den der mark 15 og 14 dernede. Det er vores mål. Så jeg kører rigtig rundt. Vi kører bare på væggene. Altså, er der nogen, der har et problem? Så bare kom med det. Vi skulle have drejet en gang længere ned, så vi drejer bare her. Jeg kan læse ekstra, men yeah! Kører vi. Og ja, så det var en ny serie. Ja. Det her burde være første video på min kanal her. Det tror jeg også, det er. Men jeg som sagt, skriv ned i description, hvad I vil have mig til at spille. Så vil jeg prøve at se, om jeg kan få spillet det hele. Jeg har ikke noget gaming capture, min computer er ikke så god. Men jeg vil spare sammen til gaming capture, og så jeg også kan optage noget på min PS3. Men ja! Ellers, ja. Subscribe, like, comment, favorite. I bestemmer selv. I må meget gerne like. Det vil hjælpe mig. Det vil hjælpe mig meget. Og give mig opbakning til at lave flere videoer. I må også gerne dislike, hvis I ikke kan lide videoen. Så kan jeg prøve at gøre det bedre næste gang. Men ja. Nu skal vi tilbage. Fordi, ja, selvfølgelig, mig-taskeren har brug for vores hjælp. Men ja, så vi kører. Ja, vi skal den her vej.
Jeg skulle... Jeg vidste jo allerede på vejen. Jeg ved bare ikke rigtig, hvad jeg skal tale om. Jo, som sagt, vi skulle have de der mark 15 og 14. Vi har allerede 16, så vi skal have høstet færdigt. Så skal vi have pløjet havet, og så skal vi have sået nogle flere raps. Og det vi kører med lige nu, det er faktisk hvide. Altså det vi høster. Men ja. Og her på vejen, så når vi alligevel skal afsted, så kan vi lige så godt sælge dem her, hvor vi købe denne her. Der var alligevel ikke noget i den, så hvorfor ikke? Og der kan også bare være meget mere i den nye. Så nu har vi alligevel have råd, så hvorfor ikke? Men ja, så det kan man også. Det har jeg ikke gjort før sådan rigtigt. Men jeg vidste bare lige, hvad den her vogn kostede, så ja. Yeah. Og den burde meget gerne kunne transportere det hele. Hvis... Jo, det kan den. Så det er jo godt nok. Jeg tror også lige præcis, at vi har en stor nok traktor til den. Ja. Så... Ja. Vi skal jo i gang. Jeg kom til at... Det gør lidt ondt i fingeren, når man skal køre så lang tid. Ja, den kan jeg. Det er bare fat. Men i hvert fald, så er vi på vej herhen. Vi er faktisk allerede snart herhenne. Her der lægger det lige lidt, som I kan se. Det var på grund af min computer. Ja, den er jo ikke så god, som I siger. Der kunne åbenbart kun være 7% i. Så i mellemtiden synes jeg, vi skal køre ned med noget ved. Ja, det lyder godt. Ja, ny vogn kører. Ja, vi skal have spændt havn på og ploven, det hedder en plov. Det er en plov. Ja, så det er nogle af de ting, vi lige skal gøre. Jeg tror ikke, vi kan få den på 100%. Nej, det kunne vi ikke. Men der er alligevel ret meget i her, så vi burde kunne få mange penge for det. Men ja, næste step, det er nok en ny majtasker, eller nogle af de nye marker. Men ja, det finder vi ud af. Jeg tror, når jeg kørte ned til gården og tilbage igen, så tror jeg, hvis det er det på den her episode. Ja, jeg ved godt, den var lidt kedelig, men det er lige det, man sådan burde basic starte med. Vi fik solgt vores gamle vogn og købt os en ny ret stor en, som kan bære 24 tons, tror jeg det var. Jeg er ikke sikker. Det tror jeg det var. Men
Jeg tror faktisk bare, vi kører ned, og så slutter vi dernede. Så ja, det er vel nok det, vi gør. Så vi kører bare herned. Jeg må så sige, at det går ikke så stærkt som med den gamle. Men der kan være meget mere i den her. Så ellers så den næste det kan være en ny traktor eller sådan noget. Det er det i hvert fald den stærkeste traktor, vi har haft. Eller vi har. Lad os lige prøve noget offroad. Jeg er ligeglad, om vi sidder fast. Jeg er ligeglad. Vi skal bare prøve at køre offroad. Nu har vi en ny vogn. Det går fint nok. Det kunne jeg godt finde ud af. Det kunne vognen også godt. Så ja. Men ja, jeg tror det er vist snart på tide, at vi siger ses. Ja. Okay, vi skal bare lige have gjort noget. Ja, vi skulle faktisk ikke rigtig have gjort noget. Undskyld, jeg er stille, men det her, det er ikke... ja, jeg plejer ikke at tale i det, når jeg sidder og spiller det her normalt. Men det bliver jeg jo lidt nødt til nu. Det er jeg ikke vant til. Nå, lige meget. Vi slutter alligevel også lidt. Så, ja. Men, så selvfølgelig kan bare like, subscribe, comment og favorite. Hvad I nu vil. Men ja, vi ses. Det var alt det her herfra. Vi ses.